start nummer 2. Julia Jensen og Magne Bjørn Twister og at holde klar. Dygtig, det går fint. På banen har vi nu Sofie Amalie Olesen. Hun er 15 år gammel, og hun rider på en 7 år gammel hold hos Laban Søhold. Og hendes resultat er en førsteplads i på stjerneren. Hun placeret i det stjerne. Hendes træner det er nej, og hun drømmer om at komme til at ride fra MB'er og måske et landsstævne. Så er der givet startsignal til startnummer. På banen har vi nu fået startparti Sofie Amalie Olesen og Laban Søhold. De medbringer sig fra kvalifikationer 0,5 fejlpoint. Det bliver start fra 11, Julie Jensen om at holde klar. Foregående rytter Simone Andersen får stilkarakteren 6,5 og fraregnet strafpointene, fejlpointene fra kvalifikationerne på 1 og fejlpointene fra banen i dag på 4,6, så ender hun på en samlet stilkarakter på 0,9. På banen har vi Sofie Amalie Olesen, hun er 15 år gammel, hun rider på den 7 år gamle pony Laban Søhold. Deres bedste resultat er førsteplads i LB 2-stjernet og første placeret i LB 1-stjernet. De bliver daglig træner Hans Vej, og deres mål er at komme til at ride et par MB'er og måske et landsstævne. Og vinderen af klassen, Frederikke Svendgaard og Stal P.R. Spidse. De slutter med stilkarakteren 7,75. Frederikke, hun modtager ærespræmier, som er dæk, plaket og medalje fra Dansk Rideforbund, ærespræmie for Forslejen og ærespræmie for Mor Blomster. Lykke! Så tager vi det bare lige inden. På en anden plads har vi Christine Ørvæk Bak og Bronzo Vandi Motorberg, og de sluttede opspringning med en stilkarakter på 8,00. De modtager deres præmie fra Spotlight Ponyer.dk. På en femte plads
har vi Sofie Amalie Olsen og Lavan Søholt. De slutter med en stilkarakter på 6,75. I må gå endnu